Yes, nu er vi kommet til trappeøvelsen. Her der sprinter vi op og ned, indtil jeg siger stop. Og så tæller vi vores puls. To fingre på, op. Vores kameramand, han går lige op ad trappen. Og så kan vi køre i cirka 15 sekunder. Og det siger 3, 2, 1, kør! Yes, nu er vi klar til at måle vores puls. 3, 2, 1, kør. Yes, stop. Skriv resultatet i trappetræning. Og så igen vil jeg gerne have, at vi udfylder, om det var makspuls hårdt, hvilepuls hårdt, eller lige midt imellem. Sæt et kryds. Det er, hvordan din følelse er.